Hej Rasmus, det er Niels. Det er nytårsaften 2006. Og hvis du ikke kunne huske det i morgen, så vil jeg bare lige vise dig, hvordan det hele ser ud. Nu er der så nogen, der er gået, men ja, nu viser det helt vildt. Herinde, ruskebinen. Meget hyggeligt sted. Mig. Og så lidt, der har vi altid sidst. Og så bliver vi sundhed. Jeg låser lige døren op, og det gør du hernede. Så du får en håndtag, sådan der, ja. Og hvad er musikken? Det er døren ind til lejlighed, ja, okay. Fedt, ja. Og så går vi til der kom Camilla. Hej Camilla. Ja. Og det er Camilla. Og hendes bryster. Hej Camilla. Og hendes lums. Ja. Og det er Heidi. Hej Heidi, sig hej til kameraet. Et vink. Ja. Hej Heidi. Det er lige ved at vise rundt i lejligheden. Filmer du? Ja, jeg gør. Okay, har du ikke en smag? Jo, jeg ligger inde på bordet. Det må jeg godt få. Ja, det må jeg gerne. Og det her, det er Stine og Rasmus. Hvis du kan huske det. Der er hun ikke sød. Og Christian sidder her. Hej Christian, kan du sige hej? Hej! Og det her, det er Martin over på København. Hej Martin over på København. Det er Christina. Hej. Det er en video. Hej. Sig hej. Hej. Rasmus. Det er dig selv. Det er dig selv, Rasmus. Og det er din kæreste, Lena. Og det er Nikita. Hej Nikita. God bedring med lungsen. Og det er baby. Baby! Og det er Linas bror. Hej, hvad til? Og der sidder Tobias. Min bedste ven i hele verden. Bedste ven i hele verden. Og derude, der er køkkenet. Og så lige til soveværelset, det hurtigt Rasmus. Det er herinde. Vi har så lille bar her. Drinks, der står så ikke højt brudt, det er fordi det er rigtigt. De er derovre, hej. Og det er soveværelset, og det er folks jakker, og de spiller guitar. Og det er et billede. Og det tror jeg faktisk, hvor jeg er slut med Rasmus. Så have det godt. Og vi ses ind i nye år. Hej hej.